Hej med jer, børn. Hej. Er I klar på, at vi skal plante lidt i dag? Ja. Yeah. Vi har jo før bidraget med nogle planter her til jeres bær- og frugthave, som er blevet så fin. Og vi giver den lige det sidste, det som den mangler. Og nu er det jo årets allerbedste plantetid, det er her i efteråret. Fordi så kan planterne klare sig rigtig godt hen over vinteren, og til næste år, så ser det bare mega godt ud. Er I klar på det? Ja! Yeah. Der er jo masser at tage af i dag. De blå blomster her, det er blåkant, og det er simpelthen en super plante til en have som den her, hvor der skal bestøves en masse frugtbuske. Og også frugttræerne, de har også rigtig godt af dem her. Når man planter dem, så starter de nemlig med at blomstre allerede de tidlige forår. Og de lokker simpelthen bier og sommerfugle til. Og det er jo nemlig bier, og det er insekter, vi skal have til vores have, for at de kan flyve rundt i alle blomster og bestøve dem alle sammen, så vi er sikre på, at der kommer en masse frugter, når I kommer tilbage fra sommerferien. Værsgo at tage et redskab og en plante, og hvad I har lyst til. Jeg vidste, at det blev over. Skal jeg tage den der rensaks nu?